So. Ja, du flipper helt ud. Du kan slet ikke lide det. Bip, bip. Og de prøver at spise den. Prøv at høre. Kom også. Så sådan en underlig frø der. Hvor er det henne, du? Flyt jer i dumme guldfisk, mand. Der. Opstå. Hvor er du dum. Du kan ikke spise en rød plet, du. Hvor er det henne? Ja, tag den. Det er du. Kan du lige... Shit. Sådan er den der. Nå, du flipper helt ud. Skal vi lige flippe lidt igen, du? Tusind. Hvor du keder. Skal du prøve at sætte den frø hernede? Den springer lige frem og ups. Så tag den der. Pust den. Nå, må hellere stoppe inden de dør af stress.